Bang & Olufsen på Gammel Vardevej kan igen glædes over at kunne præsentere en verdensnyhed. Og allerede nu har den fået en ærefuld designpris. Det vi har her, det er den helt nye Beoplay A9 højttaler, som med rigtig kraftig lyd kan virkelig lave et køkkenalrum eller en stue i lejligheden om til at kan være en festhøjttaler. Hele musikken kommer fra en eller anden form for en trådløs enhed. Det kan være gæsten, der har sin telefon med, eller det kan være som her, hvor vi spiller for hjemmens iPad. Det vil sige, at vi kan sidde over i sofaen og sige, at nu vil vi gerne spille her, og vi kan jo regulere musikkens styrke trådløs fra iPad'en, eller ved at have en fjernbetjening på, hvis det er det, vi vil. Så der er alle muligheder for at sidde på afstand og nyde den gode lyd. Og så er det helt specielle i forhold til et normalt højttaleranlæg, at det er transportabelt. Ja, det står lige på de 3 ben, som vi ser her, så det er nemt at flytte til en anden placering, hvis man vil det. Der kan også vælges den faste placering på et væbeslag, hvis det er mest hensigtsmæssigt. Så der er gode placeringsmuligheder og god lyd. Og nu har den jo en meget kraftig signalfarve rød, men den kan også være en anden. Det kan den sagtens være. Nu er rød jo julefarven, som vi kender det, men det kan være hvidt og sort og i alt 7 forskellige farver, som bare lige er til at skifte her på stoframmen. Så der er muligheder til at tilpasse det til hjemmens ønsker. Og nu ser det rød julefarve. Som julegave, er den så ikke en konkurrent til nogle andre BO-muligheder? Nej, jeg vil kalde det et supplement, fordi det kommer jo alt an på, hvad det er, man gerne vil til jul. Der er gode muligheder i hele Beoplay-serien til at skaffe god lyd i hjemmet fra dem, der har sin telefon eller iPad. Den her er endnu kraftigere, og der er også dem, der vælger at bruge et flot tv, som jo også har trådløs modtager, og samtidig også kan spille lyd, så det både er lyd og billede. Så jeg er sikker på, at vi har alle muligheder til at finde den rette julegave i forhold til ønskerne. Niels Rosendal oplyser, at man meget gerne demonstrerer Beoplay A9 og alle de andre mulige gaveidéer hos Bang & Olufsen Esbjerg på Gammel Vardevej.